Hej alle sammen, og som I har set, måske er vi i Sverige på vores slikvideo. I dag skal vi vise os for den dårligste Pokémon-kort, og I måtte vælge 10, så det er top 10, kan man sige bedste, eller dårligste, er det ved jeg ikke. Jeg går i gang. Min første, det er Mega. Den skal være 0, altså 180 minus 180. Jeg ikke tager lyden bag. Det skal være 30. 40. Arceus, den er glad ved. Palkia, Black Current, White Current. Vi har taget fra den dårligste først. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Det skal være 400 eller andet. Kommer en legendarisk Pokémon. Hooper. Mew. Så er det min tur. Det er... Og som sagt har jeg Lukas med i videoen. White Current, så er det Dragon, så er det Yite, så er det Hydian, og Salen. Den Frederik også Vi behøver ikke sige navnet. Bare det her, det er også den Frederik har bare et dårligere kort. Og så jeg ved godt I ting, men det er Zapdos, som jeg har pakket. Og Dragonite, Emboar, Swain, og den sidste, som min yndlingspunkt er Quasar i EX. Det er mit yndlingskort indtil videre. Okay, så det var alt for den her video. Og vi ses i den næste video, så det var alt for den her video.